Jeg vil gerne bevise sinusrelationen. Sinusrelationen den lyder sinus til A divideret med A er lige med sinus til B divideret med B er lige med sinus til C divideret med C. Den her den er rigtig god, hvis man skal finde vinkler. Og tilsvarende kan man sådan set bare bygge rundt på dem, så der står A divideret med sinus til A over det hele, og den er god, hvis du skal finde sider. For at bevise den, der skal jeg have fat i arealformlen, der hedder T lige med en halv AB og sinus til C. Den skriver jeg lige op i 3 tilfælde, så en halv AB sinus til C er lige med B C sinus til A er lige med en halv AC sinus til B. For så at komme frem til sætningen, dividerer jeg det hele med en halv ABC. Det må jeg gerne, for ingen af siderne i en retvinklet trekant, eller i en trekant i det hele taget, kan være lige 0. Så går den ud med den går ud med den går ud med den, så står der sinus til C, det er C, den går ud med den, og den, og så sinus til A, det er den lille A, den går ud med den, og den, og så står der sinus til B, det er den almindelige. Så vil jeg også rigtig gerne bevise kosinusrelationen. Kosinusrelationen den lyder C i anden lige A i anden plus B i anden minus 2AB gange cosinus til C. Tilsvarende lyder den B i anden lige A i anden plus C i anden minus 2AC gange cosinus til B. Og A i anden lige B i anden plus C i anden minus 2AC gange cosinus til A. Jeg tegner lige en vilkårlig trekant her. Den var virkelig ikke særlig fin. Så jeg laver lige en ny. Den var heller ikke særlig fin, men jeg skal tage her. En trekant, siger vi. Jeg har mine vinkler her, A, B, C, og mine sider A, B, C her. Så tager jeg min højde herude fra vinkel B og ned på min grundlinje B, og kalder den her for H og den her for X. Så bruger jeg Pythagoras på trekanten til højre, så der står A i anden i H i anden plus X i anden, og isolerer H. Så der står A i anden minus X i anden i H i anden. Så bruger jeg Pythagoras på den store trekant, så der står C i anden i H i anden plus B plus X i anden. Og substituerer H og bruger anden kvadratsætning. Denne her, så der står C i anden i A i anden minus X i anden plus B i anden plus X i anden plus 2. Nej. Plus 2. Den går med den, og den går med den. Så der mangler jeg sådan set bare at finde X. Og X kan jeg se. Ja, for det første kan jeg se her, at det er en rigtig god idé at bruge cosinus. Derfor jeg tegner lige ved en enhedscirkel her. Og en vinkel her, og en vinkel her. Fordi at jeg kan se, at det der det er en supplementvinkel til vinkel C. Og det er det, jeg skal finde. Vinkel V og V er fuldstændig det samme. Og cosinus til den ligger her. Den hedder så cosinus
til 180 grader minus C. Det er den der. Og tilsvarende over på den anden side hedder den minus cosinus til C. Så siger vi minus cosinus lige med den fodslæggende lige den hypotenusen og hyp er lige med A og X og med X og A. Så tager jeg og isolerer X, så der står minus cosinus gange A lige med X. Og så substituerer jeg X med minus cosinus A, så der står C i anden i A i anden plus B i anden minus 2AB cosinus til C. Og grunden til, at det bliver minus, det er fordi, at jeg har et led her, der er minus, og ganger jeg minus på plus, så bliver det minus.